Properla Paving Impregnator er et unikt behandlingssystem, designet til at imprægnere og give en langvarig beskyttelse, uden at være synlig på din belægning. Det er anbefalet til alle mineralske overflader af beton, såsom indkørsler, trapper, flisebelægninger osv. Trænger pletter ind i belægningsstenene? Er de perfekte forhold for mos, alger og andet biologisk vækst? En behandling med Properla Paving Impregnator vil reducere optagelsen med mere end 95% og beskytter mod biologiske problematikker såsom regn, frostskader, mos, skimmel, grønne begroninger samt andet. Pletter vil ikke have mulighed for at trænge ind, og overfladen vil være meget nem at rengøre. Properla Paving Impregnator er en særlig sammensætning, der kemisk reagerer med de mineralske grupper og aktivt binder til mineralske overflader som flisebelægninger og beskytter dem mod olie, pletter, forurening og mikrobiologiske sporer. Du vil genkende de fantastiske vandafvisende egenskaber ved vandperleeffekten. Properla Paving Impregnator er ikke filmdannende og vil holde overfladen tør og beskytte flisebelægningen. Med Properla Paving Impregnator vil flisebelægningen være effektiv mod pletter, forhindre grøn vækst, reducere vandoptagelsen med mere end 95%, nem at rengøre, resistent mod olie. Med Properla Paving Impregnator vil din flisebelægning forblive beskyttet i mere end 10 år. For at bestille den ultimative belægningsbeskyttelse eller få mere information, besøg vores hjemmeside eller kontakt os nu på www.flise-rensning.com.